Jamen, det var en kamp, hvor sejren er tiltrængt, fordi vi de seneste mange kampe har spillet uafgjort, så det var dejligt at få 3 point på en gang, og vi vinder 1-0 hjemme over Haderslev, og det er vi godt tilfreds med. Kampen for den, der nu ikke var i Ådalen, hvordan vil du så fortælle dem om den? En meget intensiv kamp, ikke nogen speciel velspillet kamp, en kamp med mange dueller og kampe om andenbolde, en del frispark, men en kamp, hvor vi bringer os foran i midt i anden halvleg og tager sejren hjem, og det er vi rigtig glade for og stolte af. Udover de 3 point, som du selvfølgelig er rigtig tilfreds med, hvad så rent spillemæssigt, hvad er du særlig tilfreds med i dag? Spilmæssigt er jeg egentlig ikke tilfreds med så meget. Vi bliver farlige på vores omstillinger, men skal stadigvæk øve os i den fase, hvor vi selv bygger spillet op og skaber chancer deri. Der er jeg ikke så tilfreds. Jeg spiller voldsomt mange kampe uafgjort her i sæsonen indtil videre. Hvad betyder det for en sejr? Jamen, det er en kæmpe forløsning. Altså, efter så mange uafgjorte, stadigvæk ubesejret, men kæmpe forløsning endelig at få en sejr, og så på hjemmebane og god opbakning for tilskuerne og det hele, så det var super. Tillykke med sejren. Går du ind og fejle med drengene? Selvfølgelig. Tak.